Mit navn er Aktion. Velkommen til nyhederne. Snapsen beskattes. Prisen 100% op. Fra i dag koster en flaske snaps 2 kroner og 40 øre. Dobbelt så meget som i går. Regeringen har lagt 100% afgift på al spiritus for at begrænse forbruget. Hvor lager af korn og kartofler er så små, at vi ikke kan tillade os at bruge så meget på spiritusfremstilling. Og nu til vores udsendte rapporter. Ja, og jeg står så hernede foran butikken til snaps og kebab.dk. Og indehaveren Jens Jensen, han er tydeligvis meget træt af det. Han har mistet kunder. Har du mistet nogle kunder? Jeg har mistet sindssygt mange, altså. Jeg får depressioner hver nat. Jeg kan ikke sove, jeg tisser i sengen. Jeg kan ikke. Det er tydeligvis ikke særlig godt. Det er trist. For indehaveren. Men der er håb forude, for vi går efter at sætte prisen ned. Ja, vi står så herude foran Valbyhallerne. Og ja, vi vil prøve at lede efter en alkoholiker. En hjemløs, trofast alkoholiker. Så vi går ind i skoven. Der er en herom. Kom der, kameramand. Kom nu! Inden for dit værts! Du er fjernsynet, mand. Kom nu. Du er fjernsynet, for fanden. Ja, vi har så her en af alkoholikerne. Og hvad synes du om de nye snapspriser? Er de søde? Ja, til 2 kroner for øre. Hold da kæft. Det er sgu meget. Han er tydeligvis meget deprimeret efter at de her snapspriser er blevet sat op. Tilbage til studiet. Jeg står her med formand for Snapseforeningen, Henrik Bascher. Hej. Hej. Hvad har I tænkt jer at gøre ved priserne? Jamen, lige kan finde på, der er på lusen bag sofaen, bag hækken derovre. Altså, når de her folk, de kommer med skolebussen, så springer frem, ser vi dem, og så banker vi dem. Ja. Og hvad gør I så? Så knæpper vi dem, så de kan se, hvor fucking dyrt det er at drikke snaps nu om dagen, mand. Ja, jeg står herude foran butikken til snaps og kebab. Vi kører. Vi filmer. Jeg står her med formand for Snapseforeningen. Og vi har også problemer med små børn over det hele. Mit navn er Aktion. Velkommen til nyhederne. Snapsen beskattes. Prisen 100% op. Fra i dag koster... Mit navn er Aktion. Velkommen til nyhederne. Bare se nu til vores udsendte rapporter, vi kan godt klippe det sammen. Sådan der. Mit navn er Aktion. Velkommen til nyhederne. Snapsen beskattes 100%. Det hele. Og så er det bare igen. Og så bagefter skal du gå tilbage, så man kan se både mig og efter. Wallah! Men! Jeg har betalt. Simon, hvor er du?